For jeg er en farlig, farlig tiger. Med alle mine veninder, alle mine veninder, alle mine veninder. Alle mine veninder, alle mine veninder, alle mine veninder. Med alle mine veninder, alle mine veninder, alle mine veninder. Alle mine veninder, alle mine veninder, alle mine veninder. Videodagbog her til, at vi skal til Amsterdam. Vi er på skolen nu, og Signe, hun har lige været, jeg var dødtræt. Ja. Jeg var dødtræt og overgår virkelig bare ingenting. Okay, og nu er den tredje person kommet, og det er Merle. Wow! Okay, Merle, hvordan har du det, inden vi skal afsted? Jeg er spændt. Ja, jeg er rigtig spændt. Så har jeg lige fundet min punk. Wow! Og så sidder Christina her med at tage sokker på. Woohoo! Og jeg står og filmer! Det var lige det, jeg tænkte. Okay. Vi går ind og løber Sabine. Jeg skal ind med kameraet. Hej Sabine! Vi laver videodagbog! Nej! Jo! Okay, hvordan har du det, inden vi skal afsted? Jeg er træt. Lærke, hvordan har du det, inden vi skal afsted til Amsterdam? Jamen, jeg er meget spændt. Det bliver en stor tur. Yeah, det er nemlig rigtigt. Kameraet løber afsted. Okay. Jeg tror, Merle, hun er gået igen. Det er ikke så godt. Nu er min tid til at lave videodagbog. Men vi er rigtig spændte på at skulle derhen. Det bliver totalt nice, mand. Jeg skal ned i Amsterdam. Det er første gang, jeg sådan rigtig skal ud. Sådan væk fra Skandinavien sådan på ferie. Så det bliver bare totalt meget nice for mig. Glæder mig bare så meget efter. Og så må det bare godt blive godt vejr. Det er bare lige det, jeg beder. Og vi står i bussen nu. Hey, sig hej til kameraet. Hej! Christina. Signe er det æsel. Tak lige måde. Du må i sol. Så jeg på første etage. Glæder jeg. Glæder mig til meget. Okay. Jeg skal lige have taget en røb. Du skal også have Merle. Ja. Hvad så? Ja. Bam! Og vi kom til Flensborg. Ja, vi er det. Ja. Hvad siger du så? Hvordan er det? Det er lort. Hvorfor? Jeg er træt. Er du træt? Hvorfor er du det? Jeg ved ikke. Min hvorfor er jeg træt? Fordi hun har dopet sig med sovepiller. Nå nej, med kyssepiller. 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 Jeg tror, vi alle sammen er lidt trætte efter den lange køretur i bus. Jeg holdt det op 3 timer. Det var fandme hårdt. Er det kun 3 timer? Ja. Og det føles så meget mere. Seriøst? Er det kun 3 timer? Ja. Jeg synes, 3 timer. Ja, men det er også hårdt, ikke også? Eish. Yeah. Okay, hvad skal vi om lidt? Vi skal på sådan noget løb ude i Flensborg by, og vi er sammen med Signe og mig og Christina og Sabine og Omi og vi skal på sådan nogle opgaver. Og vi har god tid til. Ja. Vi har Sabine, og hun er bare totalt meget god til tysk. Hun bøvser hele tiden. Ja. Så har vi Christina, som der bøvser på tysk. Så det kan vi også, bøvser på tysk. Så vi har 2 mestre til tysk lige der. Så vi skal sgu nok klare det. Og så har vi mig Ellers så havde Merle og mig været rigtig lost. Ja, men mig og Signe, vi er hjernen bag det. De er talen, munden, men vi er hjernen. Det er os, der siger, hvad de skal sige på tysk. Og Magnus og Meiling, de går bare sådan... Magnus og Meiling? Nej, Magnus og Ome, de går bare med, fordi de sådan, dem kan vi ikke rigtig bruge til noget. Det er de største toger i verden. Dem. Hvad er de om 10 år? Hvordan har de det for et stort show? Stille og roligt. Tager hun ikke billedet? Hvad? Nej. Der filmer jeg.
altså. Hvor er det typisk. Og Christinas udfordring, det er, at hun skal stille sig op på en bænk, og så skal hun råbe Ich liebe Deutschland. Okay? Ich liebe Deutschland! Sabinas udfordring, det er hvad? Det er, at vi skal danse tværs over gaden. Det er nemlig rigtigt. Er du klar, Sabine?
skal synge inden i den der musik der. Ja, så går jeg bare derinde.